Jeg hedder Celine Juhl. Jeg er stifter af forbrugerbevægelsen Stop Spild af Mad. Vi er Danmarks største forbrugerbevægelse mod madspild. Danskernes madspild er på 16 milliarder kroner om året. Det svarer til, at en gennemsnitsfamilie smider 10.000 kroner ud i skraldespanden hvert år. Og i dag skal vi snakke om forebygning og madspild, og hvad kan du gøre for at komme madspild til livs? Køb kun de mad, du har brug for, og brug de, du har købt. Ha' en indkøbsliste med. Så husk kun at lave de mad, du kan spise. Og hvis du har lavet for meget mad, så skal det ikke smides ud. Fløde kan fryses, og det kan sættes i isterningeposer inde i fryseren med, og så kan det bruges til gryderetter og til supper. 1 milliard mennesker sulter. Alligevel producerer vi madspild, som ellers kunne have brødfødt 3 milliarder mennesker. Lad os tage fat i gulerødder. Rigtig mange mennesker oplever, at gulerødder bliver slatne. Der er ikke nogen grund til at smide slatne gulerødder ud. Faktisk skal man sætte gulerødder i et glas vand, lad den suge ind i køleskabet med den, og så kan man bruge gulerødderne efterfølgende til supper eller til gryderetter. Gå ind på stopspildogmad.dk for at få god råd om mindre madspild. Og vi har udgivet en reste-kogebog, der hedder Stop Spild og Mad. Hvad er det nu, den hedder? Med blandt andet Camilla Plum, Katrine Klinken, Francis Gardino, Thomas Rode Andersen og Surs Madakademiet, hvor vi kommer med gode råd til mindre madspild.